Hej, vi har jo så valgt at lave den her årlige januarpakke på Spotdeal fra slagteriet her i Aarhus. Og vi har valgt at lave en fedtfattig pakke til jer, som der er lidt for enhver smag. Og der er sådan kalkun og kylling og noget bov og noget rigtig lækker hakkekød og noget svinemørbrad. Og så vil vi lige fortælle jer lidt om, hvad man eventuelt kunne gøre ved de her ting. Så Mark, vil du starte med den danske bov herovre? Ja, det vil jeg da. Vi har et dejligt stykke bov her, som vi vil foreslå, at jeg kan lave på nogle forskellige måder. Man kan jo skære det ud i nogle dejlige tær, og så lave en god gulas af det, så man får noget gulas med noget smag i. Folk de tror mange gange, at gulas det skal laves af renskåret fint indenunder, men rent faktisk så laver man nogle fantastiske gulas ud af sådan et dejligt stykke bov. Der er også mulighed for at lave en lille bovsteg og få nogle gode kartofler til og noget sovs. Så det er i hvert fald en af mulighederne på bovstykket. Ja, og så har vi lavet og valgt at tage en kalkungulas med, som vi har lavet i vores Spotdeal-pakker før. Det er en helt renskåren kalkunbryst med noget rød, grøn peber, løg, paprika. Der er lidt olie til, så man er fri for at selv tilsætte noget fedtstof i gryden. Den bruger man godt af. Kommer lidt mælk på, eller fløde, hvis man har lyst til det. Lige lader den stå og simre i 20 minutter, og så en hviletid bagefter. Perfekt til mag og ris, pasta. Det kunne også være bare groft brød og en grøn salat. Eller fyre godt med fløde i, så man får noget på lårene. Ja, godt med lår. Ja. Yes. Ja. Så har vi nogle dejlige kyllingspyd herovre, som vi har forestiklet. Og så har vi marineret i sådan en hvidløgsmarinade, som også kan gå til børn. Den er ikke for kras i det, så det er simpelthen 2 modeller, enten på panden eller ind i ovnen. Ja, eller dem, der er friske og i gang med at grille allerede. Ja, Super duper. Danske kyllingebryster over, uden lagetilvækst, som er det vigtigste, synes vi jo. Det er den rene vare. Det er det, vi sælger herinde. Og det er dansk kød. Kyllingebryst kan laves på mange måder. Der findes opskrifter på nettet, og bare stege det med salt og peber på begge sider på panden, det fungerer også. Så det indeholder pakken også. I en svinemørbrad kan man jo også bruge til nogle dejlige gryderetter eller en mørbradbøf. Alt efter hvad man lige er til, så er det jo også vikinggryden, som er meget populær. Vikinggryden med. Den kan man jo finde inde på nettet, og det er i hvert fald en sikker. Godt med fløde i de kolde måneder. Ja, og whisky. Så kører det. Ja. Sidst men ikke mindst, så har vi en helt fedtfattig hakkekød, som er dansk kød selvfølgelig. Når I køber hakket skinkekød herinde, så er det ren skinkekød, vi bruger. Der er ingen bov i, der er ingen fedt i. Den hedder 3-7%, og det er endda lavt sat. Eller højt sat, vil jeg sige, med 7%. Den ligger nok navn på 3-5%. Ja, det er nok. Vi bruger rene hoftestykker, når vi skærer til skinkesmåkød herinde. Og det er selvfølgelig frisk hakket på den dag, I henter det. Så det var egentlig pakken her for os til januar. Ja. Køb nu rigeligt derude. Giv den gas. Dejlige varer. Gode priser. Velbekomme.